Har du nogensinde tænkt over, hvordan du bør opføre dig, når nogen mangler respekt for dig offentligt, eller laver en ubehagelig vittighed, der får dig til at føle dig ydmyget eller flov? Hvordan kan du opnå respekt selv fra dem, der sædvanligvis ikke synes at anerkende andres værdi? Hvordan opnår du respekt fra dem, der har tendens til at devaluere mennesker? Gennem denne video vil vi udforske flere psykologiske tips og teknikker, der vil gøre det muligt for dig at håndtere sådanne situationer effektivt og sikre, at du opnår øjeblikkelig respekt fra dem omkring dig. Se til slutningen, fordi vi vil vise dig præcis, hvordan du skal opføre dig, når nogen forsøger at latterliggøre dig offentligt. Hvorfor sker dette? Lad os starte med at analysere årsagerne til, hvorfor du måske befinder dig i en lignende situation, og forstå, hvorfor du nogle gange ikke får den respekt, du fortjener. I mange tilfælde er problemet ikke relateret til følelser af had eller foragt over for dig, men snarere til den opportunisme, der karakteriserer visse mennesker. Der er individer, som for at forbedre deres position, forsøger at komme frem ved at drage fordel af andre. Denne type adfærd er almindelig både i vennegrupper og på arbejdspladser, hvor nogle mennesker ser andre som nyttige værktøjer til at avancere og udmærke sig. For at undgå at blive et mål for denne type dynamik, er det essentielt, at du begynder at etablere respekt for dig selv fra starten. Men hvad betyder det egentlig at opnå respekt? Det handler ikke om at påtvinge nogen respekt, men om at forhindre dem i at udnytte dig for at få sig selv til at se bedre ud. Hvis situationen kræver det, skal du også være villig til at distancere dig fra miljøer, der ikke værdsætter din tilstedeværelse. Det er dog altid bedre at forhindre dette ekstrem. Og til det formål vil vi dele nogle praktiske tips til at håndtere situationer, hvor nogen forsøger at nedgøre dig, hvad enten det er i arbejds-, sociale eller familiemæssige sammenhænge. Første tip. Første indtryk betyder meget. Når du møder nogen, så rejs dig op for at hilse. Bliv ikke siddende og sørg for at holde øjenkontakt. Hvis du forbliver siddende, mens du hilser på nogen, vil du automatisk være i en dårlig position med den anden person, der kigger ned på dig og skaber en opfattelse af underkastelse. En anden almindelig fejl er at kigge på den anden persons hånd, når du hilser eller præsenterer dig selv. Når du kigger på deres hånd i stedet for deres ansigt og øjne, vipper dit hoved en smule nedad og nærer yderligere ideen om underkastelse. Så når nogen nærmer sig for at hilse på dig, så rejs dig op og kig dem i øjnene, mens I trykker hånd. Andet tip. Når nogen afbryder dig. Hvis nogen afbryder dig offentligt under en samtale, er det bedste du kan gøre at fiksere denne person med et fast og bestemt blik. Dette simple gestus vil sende et kraftfuldt budskab og få samtalepartneren til at indse, at de har begået en fejl. På det tidspunkt kan du høfligt bede om at overtage igen ved at bruge udtryk som "Må jeg fortsætte?" eller "Må jeg tage op her, hvor jeg slap?" Denne tilgang vil lade den anden person vide, at deres adfærd var respektløs, og at du ikke vil tolerere at blive afbrudt uden grund. Ofte er dette simple blik af misbilligelse nok til at få personen til at stoppe med at afbryde. Denne strategi fungerer meget godt i offentlige sammenhænge, og ofte er det ikke engang nødvendigt at stirre på personen på en truende måde. Det er nok at holde et roligt øjenkast, og samtalepartneren vil selv forstå, at det er tid til at stoppe med at opfange opmærksomheden. Tredje tip. Vittigheder og ydmygelse. Når nogen forsøger at ydmyge dig med en vittighed i en gruppe venner, så anvend denne strategi. Allerførst må du ikke reagere med det samme. Lad som om du ikke hørte eller forstod vittigheden, og kig så roligt på personen, der lavede vittigheden, og bed dem gentage den. Du kan sige noget som, "Undskyld, jeg var ikke opmærksom. Kunne du gentage det?" Denne adfærd gør det klart, at vittigheden slet ikke berørte dig, og det sætter personen, der lavede den, i vanskeligheder, da de er tvunget til at gentage den. Imidlertid formindsker det at gentage en vittighed dens virkning, især i en sammenhæng som denne. På denne måde vil du ikke kun undgå at føle dig utilpas, men du vil også vende situationen til din fordel ved at få den anden person til at føle sig flov. At fortælle en vittighed en anden gang har sjældent den samme komiske virkning som den første. Med dette træk vil du ikke kun undgå situationens pinlighed, men du vil også være i stand til at vende bordet og sætte personen, der forsøgte at latterliggøre dig, i vanskeligheder. Fjerde tip. Et spørgsmål. Som svar. Når nogen forsøger at provokere dig eller gøre dig vred, kan du bruge en meget effektiv psykologisk teknik. Stil et spørgsmål eller kom med en kommentar, der er helt ude af kontekst,
noget der ikke har noget at gøre med den aktuelle samtale. For eksempel kunne du sige, kender du et godt sted at få kaffe i nærheden? Eller, jeg tror, jeg har brugt for meget parfume i dag. Det vigtige er at få det til at virke naturligt, så den anden person ikke mistænker, at du gør det med vilje. Denne teknik afbryder provokationens flow og tvinger samtalepartneren til at miste tråden i deres forsøg på at sætte dig i vanskeligheder. 5. tip. Gå væk. Som vi sagde i begyndelsen, er folk ikke forpligtet til at respektere dig, men samtidig er du ikke forpligtet til at tolerere respektløshed. Hvis du indser, at nogen ikke er villig til at give dig den respekt, du fortjener, så er det tid til at gå væk. At gå væk betyder ikke nederlag, men viser snarere, at du hellere vil være et værdsat fravær end en devalueret tilstedeværelse. Konklusion. Vi vil gerne vide. Har du nogensinde oplevet en af disse situationer? Hvordan reagerede du? Efterlad en kommentar med din oplevelse, og del dine tanker om dette emne med os.